Børsen Investor er en ny portal for dig, som interesserer dig for aktiemarkedet. Vi har samlet kurslister i realtid, nyheder, analyser og værktøjer, som gør det let for dig at være opdateret døgnet rundt. Her finder du både det hurtige overblik og de dybdegående analyser. Via det interaktive kort kan du overskue det globale aktiemarked her og nu. Og nyhedsfeedet sikrer, at du ved, hvad der sker, når det sker. Med få klik kan du dykke ned i en specifik aktie og se alle relevante nøgletal. Du kan også se, om aktien afgiver tekniske købs- eller salgssignaler. Du kan skræddersy Børsen Investor til din egen portefølje og tilknytte overvågning. Så får du besked, hver gang noget påvirker aktien. Vores aktiescreener hjælper dig med at udforske markedet og finde de optimale køb ud fra dine parametre. Bliv klogere på aktiemarkedet med Børsen Investor på borsen.dk/investor.